Hej alle sammen. Vi er igen over på min iPhone, fordi at i dag der kan I se, at jeg kan den der knap. Og det der er en grund til. Fordi I skal finde ud af, hvordan man bruger den. Det skal I finde ud af, der fik jeg det i internet. What the fuck? Der fik jeg det i what? Nu gentager jeg det. Jeg vil lære jer, hvordan man slår det til. Og hvordan man slår den til hurtigere fra. De skal ikke bruge noget med Safari, noget med installere. Ligesom den her. Nu virker den. Så kan jeg lige vise jer, hvordan man gør. Så jeg bare øjeblik, bedre og installere. I skal ikke gå ind på Safari eller installere noget. I skal faktisk bare gå ind på jeres indstillinger. Så går jeg ned i generelt. Ind i tilgængelighed. Så når jeg går helt ned i bunden, så kan I se noget, der hedder Assistive Touch. Så kan I slå den her til. Og jeg har lige lavet mine egne speciale bevægelser. Så har jeg fået den her knap, den kan så bevæge rundt på, hvis jeg har min finger på den og holder inde. Men jeg tænker, der er mange, der hader, når de sidder og spiller, at den er der, så gider de ikke, så vil de gerne have den væk. Og det er en meget hurtig måde at gøre det på. Den her tilgængelighedsgenvej, der kan I den her Assistive Touch. Den trykker jeg på. Jeg tror, der heroppe på toppen, der står der tryk 3 gange på hjem for at bruge. Så det den altså mener, det er, at jeg skal trykke 3 gange på den der knap nede i bunden for at fjerne den, så man går ud menuen med. 1, 2, 3. Der forsvandt den. 1, 2, 3. Min iPhone har det med at bukke. 1, 2, 3. Der kom den. Og nu vil jeg så vise jer nogle af de ting, man kan i den her. For det første, stemmekontrol. Det er bare pisse irriterende. Bidim! Det går jeg altid lige ud af. Så er der favoritter, det er min egen. Dem gider jeg ikke til at gå ind på, fordi lol, den vil jeg med hele mit system. Hjem, den tager vi bagefter. Vi går lige herind. Så er der bevægelse. Det er, hvor mange fingre man skal have på for et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Så er der rust, det har jeg så bare slået fra, fordi det er pisse irriterende. Hvis der er en ven, der gør det eller noget. Godt. Så er der skærmbillede. Så er der et foto der. Det er dejligt nok. Så skal man ikke til at trykke på de der knapper. Det er mange gange, jeg trykker på de knapper, så kommer man til at slukke iPhone eller gå ud og komme. Så er der nogle multitasking. Man ikke gå herud, det er fedt nok. Så går vi ind igen. Og så er der her. Der er låst skærm, den tager vi til sidst. For jeg ved ikke, om den stopper videoen. Det mener jeg ikke, den gør. Og så er der lydstyre her. Den er jo til folk, altså rigtige folk, som der ikke er så gode til at trykke på skærmen og sådan noget. Men man kan jo bare rundt der. Så er slå lyd til frem. Og lige nu har jeg ikke lyd. Kan du lige... Nej. Godt. Nå, jeg glemte lige den her roterskærm. Så kan man rotere den, hvis nu det er inde på YouTube eller sådan noget. Inde på et spil. Så skal vi lige herud. Godt, så er der hjem. Nu jeg lige går ind i Safari. Fordi nogle gange så gider min ikke trykke. Så jeg bruger altid den her. Nogle gange gør jeg. Så går den automatisk ud. Men du kan godt gøre det, i stedet for at du ikke gider til at gå hele vejen herind, for at gå ind i den der multitasking. Så kan du faktisk bare gå herind og trykke 2 gange. Og der er noget andet, jeg gerne lige vise med den der, men... Eller det kan jeg godt vise nu. Nej. Men hvis nu du er over på den sidste side, hvis nu du har mega mange sider, så kan du bare lige trykke 1 gang på den der, så går den over. Og så kan du trykke 3 gange på den der, i stedet for at trykke på din egen home button, som jeg gør nogle gange. 1, 2, 3. Whoop. Kan vi komme ind der. Så skal vi ind og prøve den der lås skærm.
Nu ved jeg ikke, om I stadig kan høre mig. Det tror jeg stadig kan. Godt, den optager stadig. Så ja, det var faktisk bare den her lille tutorial, hvordan man fik den her. Fordi den er faktisk meget brugelig. Meget. Hvis nu er jeres lydknap på den her røg i dag, så kan I stadig skrue op og ned. Eller hvis nu er jeres slukknap den røg i dag, så kan I stadig slukke den. Eller den der, hvor man slår lydløs til, den kan I stadig slå til og fra. Og skærmbilleder og sådan noget multitasking. Alt det der, det ligger ned i en knap. Hvis nu din homebutton den er gået i stykker, eller din slukknap, så ligger alt herinde, hvad du godt kan bruge den til. Din hjemmeknap, den ligger alt, hvad du godt kan bruge den til. Og enhed, der ligger alt det andet og sådan noget. Så ja. Jo, undskyld, der er musik i baggrunden. Det er stadig min strømper. Han hører musik 24/7. Uanset hvad han vil. Og han hører så pissehøjt. Hvis du går ind til ham og sætter en Lego-mand lige ved siden af hans højtaler, ikke også, så føler han ikke. Men i hvert fald, så jeg bare sige, husk like, subscribe. Hvis I godt kunne lide videoen, like. Hvis I ikke kunne lide videoen, lige smid et like stadigvæk. Og hvis I virkelig godt kunne lide mig, så subscribe, man. Ellers så vil jeg bare have, at I skal dele videoen. Det vil være rigtig dejligt at få noget opmærksomhed her på YouTube. Jeg er meget valg. Vi havde jo engang en gang. Det er ikke så lang tid siden, så ja. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige, hvad det der, like, subscribe, alt det der. Altså vil jeg bare sige, good luck to you.